I den her video, der vil jeg vise dig, hvordan du lærer at gå i spagat eller front split, og så samtidig fortælle lidt om, hvorfor den her position har værdi for dig at lære. Signe, hun vil nu demonstrere, hvordan en spagat eller en front split ser ud. Så det ene ben bliver skubbet tilbage, hvor det andet bliver presset frem. Herefter sætter hun sig helt ned på jorden. Så for at lære at gå i spagat eller front split, så er det nødvendigt, at man arbejder på sin hoftemobilitet, mere specifikt sin hoftebøjer og sin haser. Det ben, der kommer til at ligge foran, vil kræve rigtig god hasemobilitet, hvor det ben, der peger bagud, vil kræve god hoftebøjermobilitet. Så nu der vil vi gennemgå nogle progressioner for henholdsvis hase- og hoftebøjermobilitet, og så til sidst sætte det sammen til en spagatprogression. Den første progression, vi vil gennemgå for spagaten, det bliver for hoftebøjerne. Og den første øvelse, den starter i sådan en lunge-position her. Herfra, der tilter hun bækkenet bagud og skubber hoften fremad. Når hun gør det, så kommer hun til at mærke et rigtig godt stræk her på forsiden af hoften. Når vi skubber bækkenet, når vi tilter bækkenet på den her måde, så er det for at undgå, at lænden den kommer til at kompensere i strækket. Den næste progression, vi vil vise efter den her lunge-stilling, vi lige var i, det bliver i en split squat, hvor vi stadigvæk kommer til at fokusere på hoftebøjerne. Så Signe, hun sætter sig ud i en split squat. Herefter så kører hun nogle dynamiske udstrækninger af knæet her. Så kommer ned og rører, og kommer op og strækker knæet. I takt med, at hun gør det her, når hun så kommer op, så får hun et rigtig godt stræk ned i hoftebøjerne. Det er vigtigt at sørge for, at mens hun gør det her, at kroppen ikke får lov at hæve sig. Gør den det, så fjerner vi strækket fra det område, vi prøver at arbejde på. Så hun bliver nede og kører de her dynamiske stræk. Hun kan eventuelt slutte af med at holde topstrækket her, så knæet det bliver strukket og holdes der. Nu har vi kigget lidt på et par hoftebøjeprogressioner til spagaten. Nu vil vi så gøre det andet, at vi tager vores haseprogressioner. Så Signe, hun vil nu tage sin kettlebell og gå ned i en foroverbøjning for at få et godt stræk på haserne. Mens hun holder strækket her, så er det vigtigt at prøve at fokusere på at tilte bækkenet fremover, således hun får et øget stræk på haserne her. Så både hoftebøjemobilitet og hasemobilitet er vigtigt at udvikle for at komme ned i sin spagat. Så nu har vi kigget på vores hoftebøjeprogressioner og vores haseprogressioner. Nu vil vi prøve at sætte det sammen, så vi laver den fulde spagat. Så det Signe gør, hun går ud mod sin spagat, så langt ud til smertepunktet, som hun kan komme. Og så laver hun de her pulserende bevægelser igen. I takt med, at hun bøjer og strækker knæet, så øger eller sænker hun altså strækket. Så når hun kommer op, intensiverer strækket, og når hun bøjer det, så tager hun strækket af. Så det kan man enten gøre dynamisk, eller man kan holde positionen statisk. Når hun så er færdig med at køre sine gentagelser, så sætter hun sig ned og prøver at arbejde sig ud i sin spagat. Så her afslutningsvis, der vil vi lige komme ind på nogle af de typiske fejl, som folk lige laver, når de skal ned og lære en spagat. Så Signe, hun vil lige sætte sig ned en gang og demonstrere. Så den mest almindelige fejl, folk begår, det er, at de åbner op i hoften, sådan så hoften kommer til at pege ud til siden. Det gør, det er, at det har strækket væk fra hoftebøjerne, som regel fordi, at de er lidt for immobile, og så i stedet flytter det ind på inderlårene. Så i stedet for, så vil vi gerne prøve at rette hoften ind, sådan så vi får en lige linje gennem hoften. Og så ryggen ret til sidst. Så nu har vi altså vendt tre forskellige måder, som man kan træne op til at lave sin spagat på. Vi har vendt, hvordan man mobiliserer sin hoftebøjer, sin haser, og så til sidst, hvordan vi sætter det sammen til at lave den fulde spagatposition her. Det er altså vigtigt at sørge for, at man både tager sin hoftebøjer og haser separat, før man begynder at arbejde på sin spagat. God fornøjelse.